Hej, det er Per Knudsen igen. Først og fremmest vil jeg godt lige have lov til at sige rigtig mange tak for den meget fine respons, der har været på de videoer, jeg tidligere har lagt op omkring forsøget fra Mols-laboratoriet i Mols Bjerge. Jeg har taget PowerPoint med i dag, hvor jeg stiller spørgsmålet: støtter staten dyremishandling? Nej, siger nogen. Ja, siger rigtig mange. Hele konceptet omkring forsøg på Mols Bjerge, det handler om biodiversitet. Og til det koncept, der skal de arbejde med et begreb, der hedder rewilding. Rewilding, det betyder, at dyrene de skal klare sig selv som værende vilde dyr. Dyrene på arealerne bliver altså ikke fodret om vinteren, selvom føden, nogen vil sige meget knap, jeg vil sige nærmest ikke eksisterende. Og dyrene bliver heller ikke tilset af hverken dyrlæge eller beslagsmed. Ved sygdom eller skader, så bliver de ganske enkelt skudt. Hvis vi skal tage hele ideen omkring den vilde hest. Hesten den blev tæmmet for ca. 4.000 år siden, og ja, der er blevet fundet knogler for vilde heste i Danmark for over 5.000 år siden. Men de deler ikke DNA med de heste, som dukker op i Europa i bronzealderen. Og det er vigtigt at understrege. Det var folk fra Yamnaya-kulturen på de russiske sletter, der tæmmede den hest, vi kender i Europa i dag. Og vi ved derfor, at de heste, som dukker op i Europa, det var tamheste. De var domesticeret. Og det ved vi, fordi vi har det her meget smukke fund fra bronzealderen, nemlig solvognen. Og her kan man se, der er hesten allerede et brugsdyr. Så allerede tilbage i bronzealderen har man avlsrettet hesten i forhold til, om det skulle være et trækdyr, et pakdyr eller et ridedyr. Vi ved også, at vi har plejet hesten meget nøje i over 1000 år. Eksempelvis beslagsmeden er ikke et nyt og moderne fænomen, og det ved vi, fordi der er fundet hestesko og søm helt tilbage til vikingetiden. Så vikingerne vidste allerede for over 1000 år siden, hvor vigtigt det var at pleje hestens hove. Jeg har taget 2 billeder med her i dag. Det er billeder, som er taget op på arealerne op på Mols Lab af de heste, der går på Mols-laboratoriets arealer. Og her ser vi en hov, hvor der er knækket en meget stor flig af, simpelthen fordi hoven er blevet for lang. Den er ikke blevet plejet. Her ser vi en hov, hvor der er en hovkløft på vej op, og hvis den hovkløft rammer kronranden, så bliver det meget smertefuldt, og så står den her hest i øvrigt nok til at blive aflivet. De her billeder de beviser også, at hesten ikke kan slide sin hov i dansk natur. Hesten den er et slettedyr, og Danmark det er altså et skovland. Dyrene på Mols Lab, de er langt under normal huld for den her årstid. De kan ikke finde nærende føde om vinteren. Og dyr bag hegn, de skal fodres. Det siger vores dyrevelfærdslov i øvrigt også. Så hvordan Mols Lab slipper uden om den regel, det kan jeg simpelthen ikke forstå. Men Mols-laboratoriet og Naturstyrelsen, de deler faktisk arealer op i Mols Bjerge. Deres marker ligger faktisk side om side. Da jeg var deroppe for 14 dage siden, der var det tydeligt at se, at Mols-laboratoriets arealer, de var græsset fuldstændig ned. Der var intet at finde. Over på Naturstyrelsens arealer, der så det meget bedre ud med græsset. Jeg tror, det hænger sammen med, at Naturstyrelsen tilbage i 2021 blev anklaget for vanrøgt af deres dyr, og de har også netop betalt en bøde på 800.000. Deres græsarealer ser nu meget bedre ud. Så hvorfor vil Mols Lab ikke forbedre forholdene for deres dyr? Om det er økonomi, eller det er ren og skær stædighed, det kan jeg selvfølgelig ikke svare på. Men en ting er stensikkert, og det er, at de heste, vi har i Europa i dag, og dermed også i Danmark, de har aldrig nogensinde været vilde heste. Så hvor begrebet rewilding kommer fra, det kan jeg ganske enkelt ikke svare på. Men en ting kan jeg svare på, og det er, at forsøget på Mols Lab har kostet mere end 100 dyr livet, siden det startede i 2016. Dyr, som er blevet skudt enten på grund af stress, skader eller sult. Det kan simpelthen ikke være rigtigt, at vi i Danmark i 2025 har et statsfinansieret projekt, der koster 100 dyr livet. Det kan ikke være rigtigt. Det her forsøg, det må stoppe, og det skal være aldeles øjeblikkeligt. Tak for ordet, tak for tiden. Håber vi snakkes ved.